Deres chancer ser jeg ikke rigtig værende til stede i. Kan det virkelig passe, at de skal være bedre end gode fodboldspillere på dårlige baner? Jeg tænker, at dem, der har den bedste teknik, må have en fordel. Der er en med en god teknik i hvert fald. Madsson afslutning, og så kommer de foran FC København. Det er en glimrende start. Ja. De får... Altså, lige nøjagtigt ham kan vi jo bare snakke om også. At hvem har været det bedste indkøb, skråstreg. Og lidt tilfældigt, lidt heldigt, den er den selvfølgelig fra Delaney, men tilbagekomst til FC København, det har jo været ham her. Og så han er så kommet på en fri transfer. Ham har man ikke givet, har man jo nok, men altså, man har i hvert fald ikke betalt en transfer for ham. Men det har været klart den bedste mand, hvis du spørger mig, i det her transfer. Og vi snakkede også om, jeg snakkede i hvert fald om fysikken, at det kommer de ikke til at kunne kværne på, fordi de skal nok kunne løfte de meter, der skal til. Klem med et drømmemål! Klem ind! Hvilket perlemål fra Klem. 2-0 FCK. I venstre side af målet fra stor distance. Ja, en kiks i aflevering der fra Delaney, så ender den så tilfældigt ved Klem, som bare tager chancen og hakker til. Hvor mange scorer han? Her. Oj. Sander. Det nævnte han ikke, så han har nok ikke scoret. Lad os se her igen. De ja, tilbage. Og man kan jo så bare sige, at det er jo endnu en Elyousi. Ja. 3 mod 4. Froholt stempler også frem. Og det er godt. Elyousi afslutning, den hopper. Ja, det er faktisk en fin refleks derinde fra Egelius. Ja, det er godt lavet. Ja, Elyousi. Så prøver han med et chip ind. Ups. Og straffespark til FCK. Så er det så straffesparkskongen for FCK. Dix indskiftet her ved halvtid. Der kan sparke FCK foran med 3-0. Det gør han ikke. Det bliver til gengæld til en flot scoring fra Xhaka, der resolut tæsker bolden ind via stolpen. 3-0 alligevel til FCK. Ja, det var en meget speciel fornøjelse at sidde her. Fordi er du klar over et jubelbrøl, der lød her omkring os, da det her straffespark bliver reddet. Men så går der 2 sekunder senere. Så stopper det jubelbrøl der. Resolut sparket ind af Xhaka. Og selvfølgelig også har det tur, der skal til med, at den lige rammer stangen, inden den går i kassen. Jalal skubber lige bolden hen til holdkammeraten Bæk. Og det er Bæk igen, og så sidder den der. Reducering for Kolding, og hør det her jubelbrøl i det østjyske. Ja, det er fremragende spil, det må jeg også sige. Endnu en gang godt af Jalal, som starter det hele. Vest med venstrebenet. Den. Her Sander. Så er det Ralfsson, der reducerer til 3-2. Endnu drop fra Theo Sander. Der bliver dømt frispark. Frispark, ja. Og der er ikke så meget at komme efter. Vi kan, uanset hvad vi kommer til at se i den langsomme gengivelse. Altså, jeg ser det som et klokkeklart drop. Hvad siger du, Dennis? Det gør jeg også. Det er også sådan, jeg kommenterer den. Lad os lige få den igen. Ja, altså den bliver slået ud. For tilskuerne her på Autocentralen Park i Kolding. Og nu fløjter Jakob Kiel af. Og det er måske ham, de hyler ned.